Hej Jonas. Velkommen. Kom så. Tak til eksamen. Ja. Se. Det er en serie. Der er din næste. Ej, hvad fuck snakker du? Dav. Ikke noget dags her. Ja. Se, vil du trække? Ja. Du trækker bare. Du tager den her. Hvor er det? Det er også stort. Hvad står der der? Lungerne. Ja. Det er jo et meget spændende emne. Ja. Ja, hvad så? Har du et spørgsmål om lungerne? Nej, det har du ikke. Kom. Du ved godt, hvad lunger er, ikke? Du har 24 minutter. Og så... 24 minutter? Så er du klar. Vi ses. Ja. Hvad fanden er lunger? Luftvejene og lungerne tilfører kroppen oxygen og fjerner kuldioxid, som er et af... Hvad? Er lungerne en muskel? Hvordan skulle jeg vide det fra? Ja. Synes du, kan tage lang tid? Wallah, min shut up. Han har siddet for lang tid. Ja, så godt spille dig. Jonas, er du klar? Ja. Kom så. Yes. Kom så. Jonas, hvad så? Er du klar? Yes. Er du godt forberedt? Ja. Jamen, det er perfekt. Det skal være en plads, Der er min jakke. Show me what you got. Kan vi lige se, hvad du har fundet frem til dine noter? Ja. Og jeg vil gerne se en bilag. Selvfølgelig, ja. Jimmy, what is gonna happen when he hits the rope? Jimmy, what is gonna happen when he... Boulder's gonna go. Det er forkerte noter. Hvad var det? Bomba klat. Jeg skal lige finde mine noter. Ja, det er så fint. Jeg skal have en lønførelse for det her lort, altså. Ja, jeg skal jo så fortælle om lungerne, og vi har jo 2 lunger. Kan du redegøre for, at vi har 2 lunger? Hvad var spørgsmålet? Det var jo, kan du fortælle os lidt mere om lungerne? Ja. Og lungernes? Det kan jeg godt. Det læste jeg på Systheim. Så vi trækker vejret, kommer der luft ned i luftrøret og ned i de små bronkioler hedder det jo så, ja. Og luften ender så i små tynde sække, der kaldes alveoler. Yes. Og når man så trækker vejret ind, fyldes lungerne med luft. Der bliver skiftet ud med CO2. Man har 2 lunger, fordi de gør, at man har mere lager til O2. Men man kan godt klare sig med kun 1. Men det er meget fint, det du snakker om. Men Tak. nu til de bilag, du har fået. Det vil jeg gerne lige spørge lidt mere til. Kan vi lige finde den frem? Ja, jeg har fået de her bilag her. Ja. Hvad viser det første bilag her? Kan du fortælle det meget kort? Det er lungerne. Korrekt. Der er 1, og der er 2. Ja. Var det det? Hvad med det der billede helt ned til højre? Sorry guys. Det er min datter, der ringer. Jeg bliver nødt til at tage den. Forstår. Hvad fanden foregår der? Ja, hej. Hvordan går det? Du vil have min Nutella? Hvad fuck er det for et spørgsmål? Det er min fucking Nutella. Hvad snakker du om? Du tager ikke den fucking Nutella. Den er min. Er du med? Det er min fucking Nutella. Du skal ikke pille ved den, altså. Okay? Du tager ikke den fucking Nutella. Okay. Wallah, jeg smadrer dig, hvis du... Okay, så var det den her nede, du spurgte til? Ja. Den her med iltoptagelse, ja. Når du ligesom laver noget fysisk krævende, så vil der ligesom opstå et iltunderskud, ja. Og så vil der senere hen komme en iltgæld, og her i midten, der ved jeg egentlig ikke rigtigt, hvad... Nej, men kan du ikke lige forklare med respirationen, hvad
det går ud på? Ja, respiration det er den proces, hvor celler nedbrydes af glukose for at frigive energi, som der lagres i form af ATP, mens der samtidig produceres CO2 og vand. Ja. Ja. Så nu er du gerne Det vi- træde ud foran døren, og så kan vi lige snakke om, hvad din karakter skal blive. Ja. Seriøst allerede? Ja. Jamen, det er jo meget godt, altså. Okay. Du har faktisk gjort det bedre end alle andre indtil videre. Sygt nok. Men du er også den første, så. Hvad synes du om det så? Skal vi sige det på 3, 2, 1? Nej, vi skal lige fortælle om, hvad fanden vi synes om det. Jeg synes, det var ikke specielt godt. Hvad synes du? Altså, jeg synes, det var facts, bro. Det var facts. Han sagde ikke noget forkert. Nej, det er ret nok. Det trækker også lidt op. Men der mangler lidt mere juice i det. Der mangler lidt mere fakta og viden. Der mangler bare sådan lidt mere kød, du ved. Ja. Lidt mere juice. Jeg synes godt, et færre karakter kunne være 4. Yes. 4, det bliver 4. Ja, men så siger vi det. Yes. Så henter jeg ham lige. Ja. Vi skal også til Bakasser. Kom. Det er godt. Bare næste gang du kommer ind ad døren, ikke? Ja. Så lad mig bruge hovedet, altså. Ikke bruge hovedet. Brug lungerne, ikke? Brug lungerne. Du tager plads. Ja. Øhm, Ja, altså vi synes det har været... Altså det har været lidt svært faktisk. Fordi du kan sgu ikke så meget. men du er alligevel den bedste, der har været i dag faktisk. Det er meget imponerende. Du I har, forhold til de andre var det virkelig godt. Men det... du kom med nogle fine forklaringer. Der var sgu bare alt ved det. Så Der mangler lidt juice, du ved. ja, der var egentlig lidt kød på sagen der. Sådan, der mangler nogle facts, men du har allerede facts, bro. Så det er sådan... Du du mangler kan- facts, men du har facts. Forstår du? Jeg tror, hvis du studerede lidt længere tid, kunne du godt have fået en høj karakter. Men Men det er fint. vi har besluttet os for at give dig 4. Som er meget